Maybe we don't fuck with each other. There's a team camping inside. Maybe let's go Pablo first. You open alone. You open alone, please. Pas på, at de kan skyde dig. Nice. En ovenpå, eller hvad? Fuck. Why did you do that? Yes, I see that, my friend. Hvad siger han? Yeah, yeah. Nice, man, so lead on. We had an agreement. Now I'm mad. Now I'm really mad, bro. I said I'll begin Alf. Oh, I'm my losing. I'm down there. Come up, no homie. This was not nice. Hvad, hvorfor? Jeg er død. I'm dead, my friend. Der er en ovenpå. Åh, det var en fejl. What? Åh, det er svin, mand. Der er en indenfor. Alt vinduet. Ja, det er løgn. Wow, ja, ses. Den brænder alle vores fucking liv. Den brænder ikke nu. Et skud, Henrik. Men de har bounty. Ja, godt nok. To om på, to om på. Jeg er død med det samme, jeg er nået engang helt op. 2 meter. Ja, 2 meter. Ja, det var en god en. Ja, ja. GG. Ikke sut væk der, bro. Summer in this city. Ja, jeg ved det godt. Ja, det er for risky. Nede. De vender nede. De sad to! Er de to? De sad to, begge to aimede, og så poppede jeg på samme tid om på. Fuck, det er så klart ud. De sad to lige på den anden side af lemmen derop. Ja, ty. Vi går lige hurtigt.
Nej, der kommer lige. How's the weather in Denmark? Jeg har en bare tilbage, så... Alt ja, vi er... Ja, det er godt. Fint nok. Ej, det er løgn. Han er så oppe på... Hvad? Også ned i stuen. En ned. Hvad? Han sidder lige herude i shotgun. Lige med mig, lige med mig, lige med mig, lige med mig. Ej, det er en joke, det der, seriøst. Han kommer ud nu. Åh, sygt nok. Jeg er færdig, altså, jeg og min body er brændt ud, så I tager den bare. Jeg ved, at der kommer flere os. Må se den igen for the win. Nice runde, gutter. Yeah. Det lukker sig med. Jo. Jeg går bare lige ud og får en halv smøg imens. Så hvis den der havde bomblæns, det er fandme godt, at jeg kom til at starte med. Svin. Nå, jeg nåede da lige på vejen, inden jeg døde igen. Ja. Så du får XP for det der? Der nej, jeg får halv XP eller sådan noget. Ja. Det er bare den ene ting. Jamen. Jeg tror, vi er lige nu, Henrik. Kan du Ralf? Nej, det kan jeg ikke. Henrik, skal du være med? Yes, T-Bag er lige halvflødt. Nå, lootet indenfor. Han var lootet, tror jeg. Han er ikke lootet endnu. Jeg fik en ned tre gange, eller to gange fik jeg en ned. Station her. Så var der ham ovenpå, jeg skød. Han var over trappen. Bare gunsplacing. Spark sniper. Camper svin, man. Jeg skal lave loot igen, for den røv, der tog min dolch. 2 sekunder. Hvordan kunne du have min dolch? Bad blood. Det er et svin. How dare you? Jamen, det er den, der tager den for mig, ja. Nej, det er fint nok, jeg har bare opgået den stadig. No drops. Jeg har taget den. Jeg ramte den, han nærmer mig nok. Cool, HP. Hvis det er clear. Den er clear. Ja. Yeah. Hvad så? Ikke for half a G, men... Special ammo. Det er lidt lige meget. Vi er færdige med dem, kan man sige. Det er stun. Den er 7 i, 7-10.
Hvad er det, du den? Det er ikke, skrue borgerne, vel? Det er jo potatoes, skal han så. Næste ro. Det var bare træt, jeg havde bare en kun med 3 livsbar, så jeg kunne dø 2 gange. 3 gange. Hvad er det, når lort? Ej, fuck. Kæft, men jeg skulle bare lade Ralf ligge det hele der i stedet for. Hvis jeg risked ham, så var han jo stadig med. Ja, men jeg fik en inden jeg døde. Jeg fik en inden jeg døde sidste gang, så det var fint nok. Ja, plus du tog også med gerne sidste gang, så du faktisk fortjener at dø, synes jeg. Jeg havde lukket røven. Ja, det er lige sådan her, så det passer fint med, at du kan extract, for du skal bare arbejde. Det er ikke noget. Men færre, du er 96, du er næsten i prestige.